Brødre og søstre, saml jer omkring mig i denne mørke time, for i disse dage står vi over for en troende far, der skjuler sig blandt os. En far, der visker i vores ører, der lokker os til at kaste os ud i ukontrolleret vrede og vold. Vi lever i en verden, hvor de unævnelige lurer i skyggerne, og det er vores opgave at være lysende vogtere, der beskytter den hellige orden, som Sigmar har skabt. Vi befinder os på randen af kaos. Det er ikke kun fjenderne uden for vores porte, der truer vores land. Nej. Den sande far kommer fra de usete, de unævnelige, der lurer i vores sind og i vores hjerter. De ved, at det er der, vi er svage. De kan finde fodfæste, når vi lader vores følelser, især vrede, overmande os. Vi åbner døren til vores sjæle, og det er her, de unævnelige træder ind. De bruger vores svaghed som en nøgle til vores hjerter, for vrede, når den ikke kan kontrolleres, fører til vold, og vold fører til ødelæggelse. Lad mig fortælle jer en historie om en enkelt mand, en bonde fra en lille by, der engang var kendt for sin fredfulde natur. Hans navn var Alrik. Alrik var en mand, der arbejdede hårdt for at brødføde sin familie. Han var stolt af sin høst og de grøntsager, han dyrkede, og de dyr, han opdrættede. Men som så mange af os, så blev Alrik ramt af svære tider. Sult og nød kom til hans dør, og han kunne ikke forstå, hvorfor hans arbejde ikke bar frugt. I sin forbistrelse og vrede søgte han syndebukke for sine problemer. De unævnelige opdagede hurtigt Alriks svaghed. De så, hvordan hans vrede voksede og bredte sig som en sygdom. I stedet for at henvende sig til sin tro, sit fællesskab, så lå Alrik sig rive med af sine dårlige følelser. Han begyndte at beskylde andre for sin nød, i stedet for at finde hjælp og støtte hos sine naboer. Han opbyggede en mur af vrede og mistillid. Og den dag kom, da Alrik mistede kontrollen. En ung mand i landsbyen, der søgte at hjælpe, blev Alriks mål for hans ophobede had. Og i sit raseri over sin egen situation, tog Alrik en kniv og angreb. Raseriet gjorde ham blind for konsekvenser. Og han dræbte ikke blot den unge mand, men også flere andre, der kom for at beskytte ham. Den blinde vrede, der havde grebet Alrik, blev hans ødelæggelse. Alrik var ikke kun ansvarlig for sine handlinger. Det var de unævnelige, der havde visket i hans ører. Der havde plantet frøet af vold og ødelæggelse i hans hjerte. De vidste, at Alriks svaghed kunne bruges til deres egen fordel, og de udnyttede ham. Hans ødelæggelse blev et offer. Et tegn på, hvordan ukontrolleret vrede kan føre til de mest forfærdelige handlinger. I dag, kære brødre og søstre, er vi også udfordret. Vi ser det i vores egne rækker, hvor frustration og vrede får lov til at herske. Vi ser det i folks ord. De angriber hinanden i stedet for at styrke båndene af fællesskab. Det er let at lade sig rive med af vreden. Men vi må huske på, hvad det koster. Vores handlinger påvirker ikke kun os selv, men også vores samfund, vores familier og vores tro. Vi er samlet her i dag for at styrke hinanden, og for at finde styrke i vores tro. For det er netop troen, der vil beskytte os mod de unævnelige og deres snedige planer. Sigmar er vores lys, og hans vilje er, at vi skal stå sammen. Ikke lade vores svagheder dele os. Vrede vil kun føre til ødelæggelse og splittelse. Og når vi lader vores følelser styre os, åbner vi døren for de unævneliges indtrængen.
så lad os tage historien som en advarsel. Lad os ikke lade vrede og desperation styre vores liv. Lad os i stedet henvende os til vores fællesskab og til vores tro. For når vi står sammen, så er vi stærkere. Når vi holder os til Sigmars lære, kan vi overvinde selv de mest udfordrende tider. Vores styrke ligger i vores evne til at støtte hinanden. Ikke i at lade vores indre dæmoner tage over. Pas på jer selv derude. Ave Sigmar.